Yeah. Så fik vi lige Kagel og Mac. Og Kagel og Mac, de består jo af de to personer, der var med. Men der skal man også en tredje person, som også deltager på scenen. Men hun er godt nok amerikansk. Hun hedder Stephanie. Hun er fra Texas. Hun har ikke sin hest med, har hun sagt. Men hun er sådan en type af det der, også fra militæret. Altså, det kan godt være, at det er derfor. Og hvad hun har været før hun har været i Japan, og så har hun været i USA. Og hendes far er i dag tjenestegørende i Karp flyvepladsen. Og der har de været i 4 år. Så hvis der er nogen, der skal snakke med hende, så bare gør det, for hun kan nemlig dansk. Så det er jo derfor, hun var med. Men de andre, de er pæreamerikansk og kan kun sige tak.